Jeg synes, Svendborg Kommune har truffet en meget klog, visionær beslutning. Enestående. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Her til morgen fejrer vi de fantastiske frivillige på Sydfyn. Jeg har fået besøg i studiet af to af dem, der er nu simpelthen blevet belønnet, blevet prissat, skulle jeg til at sige. I hvert fald vinderen af Respektprisen og vinderen af Frivillige Socialprisen her i studiet. Godmorgen og velkommen til John Olsen og Birte Jensen. Velkommen til. Tak. Tak. Og lad os starte med dig, Birte. Du har gennem et langt liv arbejdet i hjemmeplejen, og da du, det er i Odense, og da du så holdt op med det, så savnede du de ældre mennesker. Så selvom du egentlig ikke har nogen sådan familiær relation til Ådalen plejecenter, så bor du i nærheden og tænkte, kan jeg gøre en forskel her? Ja, det er rigtigt. Det, jeg har altid haft et eller andet med ældre mennesker, og er glad for at omgås dem, og det giver mig en stor glæde at få lov til at gøre noget for de ældre. Men det her med, at ikke bare komme og være en del af det, men så tage over og i lavet en forening 22. oktober for helt præcis sidste år, det er også nemmere at søge penge, når man har en forening. Det her med at få det sådan sat i system, er jo noget, som I kan tage æren for. Hvad er det, der driver den lyst? Jamen, jeg opdagede, at der var nogle ting, som jeg synes, de kunne have god gavn af, blandt andet en rickshawcykel. Og der er jo ikke midler sådan et sted, så måtte vi jo gøre et eller andet selv. Så det var sådan set det, der startede det med den cykel. Og så er det bare at fortsætte med masser af idéer, der kan gøre, at de ældre får en sjov tilværelse. Jeg ved, I har fået købt et nyt tv, I har fået malet tv-stuen, så den er pæn. I har været på tur og ude at spise. Og, ja. Det her med at gøre, så man har nogle ting at glæde sig til, vel? En gang til. Det er vel så, også, så man har noget at glæde sig til, så hverdagen ikke bliver så trivial. Ja, altså det er jo noget, der bliver arrangeret, og de ligesom kan glæde sig til et stykke tid. Og vi minder dem sådan jævnligt om, at nu er det jo snart, vi skal afsted, for det er jo ikke alle, der husker så godt. Men de glæder sig rigtig meget, og vi får stor ros, hver gang vi har gjort et eller andet. Og det startede med en rickshawcykel, og det er også næste projekt, altså ikke selve cyklen, men nu skal I til at bygge cykelskur til den, og der er planer om at fortsætte. I har fået 5.000 kroner, det fylder der med Frivillige Socialprisen. Har de allerede fået ben at gå på? Hvad de skal bruges på? Det var et svært spørgsmål, du stillede der, fordi vi blev sådan set ret meget overrasket over, at den pris gik til os. Ja. Men det er jo noget, vi skal hjem og snakke om, når vi nu får holdt et møde igen. Men det er helt klart noget, at der kommer alle de ældre til gode. Og jeg skal lige sige, at det var jo ikke kun jer, der var indstillet til Frivillige Socialprisen. Der var en masse andre, som også gør et rigtig stort arbejde og en rigtig stor forskel. Nu var det lige jer, der tak det længste strå i år, men jeg synes bestemt også, at de skal have anerkendelse og respekt. Ja. Og Respektprisen, John, det er jo den, du har fået. Ja, det er rigtigt. Hvis du har forbrydet, vil man sige, at det generelt er blevet ret langt. Det er langt. Jeg har lavet frivillig arbejde i 20 år, ja. Noget af det, som folk måske kender dig fra, det er Frivillighuset, men du har også brugt rigtig meget tid på Demensbyen. Ja. Siden 2016 har jeg været formand for Demensbyens støtteforening. Ja. Og lige nu skal vi høre lidt mere om arbejdet, men også hvad det altså egentlig betyder for dig, det der med Respektprisen, udover at man sammen prisen hedder, kan man nemst regne det ud, ikke? Vi skal lige god musik først. Nu er klokken blevet 10 minutter over 9, og her er der en ny fra James Arthur. Det er Blindside. Hele Sydfyns Radio. Jeg kan roligt sige, at huset er fyldt med vindere. I dag der er besøg i studiet af Birte Jensen fra Ådalens Venner. Det er dig og alle dine kolleger, der har vundet Frivillig Socialprisen. Og så John Olsen, der altså har vundet Respektprisen 2023. Ja. Var det dejligt at have på besøg i studiet. Vi talte lidt om dig før, John. Dit hovedvirke er jo i Frivillighuset, men du har blandt andet hjulpet meget til i Demenshuset og har det meste af dit liv jo arbejdet som frivillig. Hvad er det, der har drevet dig til det? Nok en generel trang til at gøre noget fornuftigt, hvis man ikke længere er på arbejdsmarkedet, og det har jeg forladt for over 20 år siden. Og så tilfældigheder. Ja. Nogen, der kommer og siger, Don, vi skal bruge dig til et eller andet. Ja. Og så siger jeg ja. Men det kræver jo, udover at man har lyst og vilje, så kræver det jo også rigtig mange timer. Ja da. Ja. Og hvorfor er det, du vælger at kaste al den energi i de her projekter? Det kunne også være noget andet. Jamen, det er tilfældigheder. Det er ikke mig, der har bedt om det. Altså,
Demensbyen startede i 16, november 16, og i et halvt års tid før, der ønskede kommunen at prøve at skabe en støtteforening, for de kunne godt fornemme, at det var måske smart. Ja. Og der kom så nogle af dem, der var ved at sige, jamen, det vil vi da godt være med til, og sagde til mig, jamen John, du har været formand for Amnesty International i mange år, du kan godt være formand, vi har brug for en formand, bare kom. Men så sagde jeg, nå, det lyder spændende, og det er da et godt arbejde lavet, så bliver jeg formand der, og har været det lige siden. Det lyder lidt som nogle gange, man hører artister sige det der, hvem sangen kom til mig, det her med, at det er sådan et kald, der nærmest kommer. Og det samme med frivilligcenteret. Der kom formanden for frivilligrådet og sagde, John, vi har brug for en formand. Ved du ikke? Så det var fuldkommen det samme. Noget af det, der står i indstillingen, det er, at du er flittig, og at du altid kommer meget velforberedt til møderne. Det er rigtigt. Hvorfor er det vigtigt for dig? Jo, fordi har jeg sagt ja til at være formand, så har jeg et ansvar for at præstere det absolut bedste, jeg kan, for den sag, det drejer sig om, og for de mennesker, som jeg så spiller sammen med. Noget af det, som I begge to er rigtig dygtige til, det er at få sat fondsansøgninger i gang. Og det er jo sådan, at mange af projekterne kommer til værks. John, er det ikke også kedeligt? Altså? Nej, det er lidt krævende. Man skal være sikker på hånden, man skal vide, hvad man gør. Men nej. Altså nu har vi været meget heldige i Demensbyen. Der har vi som støtteforening leveret over 10 millioner kroner over de år, vi har eksisteret. Og den helt store bidragyder, det er Mærsk. Og havde de ikke været der, så havde tallet ikke været så højt. Men vi får og har fået fra rigtig mange forskellige, også fra lokalbanker og også andre mindre donationer. I dag er en dag, hvor vi fejrer frivilligheden her på Sydfyn, men det er altså også en dag, hvor der er en rigtig trist historie. Det er Jyllandsposten, der har undersøgelsen af, at det altså kun er hver tiende af os, der har planer om i det kommende år at begå frivillig arbejde. Hvad kan man gøre ved det, og hvad kan man generelt gøre for at hjælpe de sydfynske foreninger med at have et lidt lettere liv? Det skal det handle om lige efter god musik fra Brandon Beal, Hedegaard og så den kinesiske DJ Lizzie Wong. Det her, det er The Ones We Love. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen har vi vinderne af weekendens respektpris og frivillig socialpris i studiet. Det er John Olsen, der vandt respektprisen. Tillykke igen, John. Ja, tak. Du fik både gavekort og så sådan en lille flot... En lille glasskål, ja. Meget smuk. Meget smuk, ja. Og Birte Jensen fra Ådalens Venner, som jo er en gruppe af folk, der omkring Ådalens Plejecenter, der gør en masse for, at de ældre har det godt der. I har fået 5.000, og jeg ved, I var slet ikke forberedt på det, så de har ikke fået ben at gå på endnu. Vi skal tale lidt om, hvad kan man gøre for, at det bliver nemmere at drive foreninger, fordi en undersøgelse i Jyllandsposten i dag fortæller jo altså, at op mod hver tiende kun siger, at de er interesseret i at yde frivilligt arbejde her den næste år. John, du har været med i mange år. Det er jo, ja. Det er jo noget, man har set, den her udvikling. Ja. Hvad er det, der sker? Jeg tror, der er mange, der gerne vil lave noget frivilligt, men som ikke ved, hvad det indebærer. De ved ikke, hvordan de kan komme til det. Og de har måske heller ikke lyst til at binde sig for meget timemæssigt til faste ting. Hellere sådan lidt en gang imellem. Det er en udvikling i hvert fald. Altså, det skal være sådan lidt ad hoc, når jeg kan, når det passer ind. Ja. Ligesom når man zapper på fjernsynet. Ikke? Så man kan trække. Nu har jeg lyst til at trække mig en 3 timers zapper. Sådan er det lidt. Ja. Men hvad man kan gøre ved at vende den udvikling, det er svært at sige. Jeg synes, Svendborg Kommune har truffet en meget klog, visionær beslutning, enestående, ved at sige, når nu frivillighuset skal ud, fordi vi er sagt op fra Havnegade, er det så lykkes at skabe plads nede på Kvægtorvet. Det, synes jeg, er visionært i forhold til at vende den udvikling, fordi de rammer, vi kan skabe dernede, det er vi helt sikre på. Det vil betyde, tror jeg, at der er flere, der får opmærksomhed på frivillighed, og som kan komme og opleve noget rart dernede. Og det er ligesom, vi ser måske med mange af idrætsfaciliteter, jo bedre rammer der er, jo flere bruger det også. Det er Svendborg Idrætscenter og SKI-hus er jo et perfekt eksempel på. Birte, det er jo dig, der står for rigtig meget i foreningen, meget af papirnusseriet. Jeg ved, noget af det, du godt synes kunne være lidt mere sjovt, det var alt det med bankerne. Ja, det er tungt, synes jeg. Og det er de her hvidvaskningsregler, der kom, hvor alle bestyrelsesmedlemmer skal dokumenteres forfra og bagfra, skulle jeg til at sige. Ja. Og det er der en masse på styr med, og så er det dyrt, ikke? Ja,
Det er det også. Og der er rigtig mange, der heller ikke har helt styr på det der med computer og sådan noget, så der har jeg også måttet ud og hjælpe folk for at kunne registrere. Det har været sjovt og spændende. Jeg startede også ved 0, da jeg startede foreningen her, så det har været rigtig lærerigt for mig også. Og ja. Nu er der jo i forbindelse med åbningen af skattecentrene her på Sydfyn i dag rigtig mange politikere på Sydfyn. Det kan være, at nogle af dem lytter med. Så hvis der er nogen, der kan gøre noget, så er så opfordringen, at det skal i hvert fald være nemmere med bankerne. Helt klart. Det skal det. Det vil være en rigtig god ting. Så kunne det være, at der kommer nogle flere med. Nu er næste projekt jo altså, at I skal bygge et cykelskur ude ved Ådalen. Hvad, hvis I sådan tager de lange briller på, hvad drømmer I om? Hvad drømmer vi om? Ja, jeg tror ikke, vi er nået så langt endnu, fordi dels så har det været en chokerende weekend nu her, hvor vi lige pludselig vandt den her pris. Det havde vi heller ikke forventet, men vi skal nok lige lande den, og så have snakket om, hvad skal der så ske. Og John, du tænker, du fortsætter vel bare dit gode arbejde? Ja, det havde jeg tænkt mig. Så længe jeg kan det, og så længe nogen synes, at det har en værdi, ja. Jeg vil gerne sige tusind tak, ikke bare fordi I kom i studiet, men for den indsats, I yder for os her på Sydfyn. Tak skal I have. Tak selv. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.